Jeg hedder Terkel Andersen. Jeg har engang været formand for det, der dengang hed kontaktudvalget for de mindre sygdoms- og handicapgrupper, og som var forgængeren for sjældne diagnoser. Det er en stor glæde i dag at kunne være med og fortælle lidt om de første år. Det er nu 40 år siden, at kontaktudvalget blev stiftet. Før da var der forskellige ting, som ledte frem mod, at der blev etableret flere og flere foreninger på området. Men der var også helt bestemt forskellige ting, som gjorde det lidt vanskeligt. Det er lidt en mærkelig ting, jeg sidder her i dag og kan fortælle om de her ting. For 40 år siden fik jeg selv en lidt alvorlig diagnose oven i min blødersygdom. I det viste sig, at jeg var blevet smittet med HIV gennem min medicin. Og jeg så sidder her i dag, er jo sådan set ret fantastisk. Og på en måde paradoksalt, i lyset af, at der er mange andre, der har været aktive i det her, som jo ikke er med os længere. Jeg sidder her med en gammel rapport fra 1982, fra en konference, der blev afholdt på Frambo Helsecenter lidt uden for Oslo, om små og mindre kendte grupper af funktionshæmmede. Det er en interessant rapport, fordi den viser lidt om nogle af de overvejelser, man havde, blandt andet i lyset af den udlægning, der var sket få år før af særforsorgen i Danmark, og tilsvarende bevæge sig hen imod at decentralisere indsatsen omkring handicappede, også i andre nordiske lande. I den her konference var der flere røster omkring dette, at man jo kunne se, at det kommunale niveau faktisk ikke rigtig var i stand til at håndtere den udfordring. At man kunne se, at der manglede information omkring de mere sjældne og specielle tilstande, og at man faktisk ikke havde noget særligt godt overblik over hele den problematik. Der var mange dengang, der tænkte, at det at fokusere på det specielle, på det sjældne, at det på en eller anden måde stred med nogle af de strømninger, som var i tiden. Man ønskede jo dengang at få bevæget indsatsen både ud i kommunerne, så tæt på borgerne som muligt, og samtidig også, at det skulle føre til en normalisering af tilværelsen for mennesker med handicap, og at det ville føre til integration i det omgivende samfund. Men det, der var udfordringen, var jo, at det ikke helt matcher virkeligheden. At ressourcerne derude ikke var til stede, viden ikke var til stede, og at de udfordringer, som mange af de sjældne grupper skal håndtere, jo er så utrolig komplekse og trækker ind over forskellige sektorområder, og samtidig jo også må siges at gøre tilværelsen alt andet end normalt. I kølvandet på den her konference blev der nedsat en nordisk arbejdsgruppe, som skulle prøve at lave en kortlægning af området. Og det, som måske i første omgang syntes først kun at være en lille bitte bunke af forskellige grupper, viser sig meget hurtigt at være en langt mere omfattende problemstilling, end man havde forestillet sig. Jeg var i kontakt med rigtig mange forskellige ressourcepersoner som medlem af kontaktgruppen. Det var Svend Jensen, der dengang var formand for Danske Handicaporganisationer, dengang DSI, som bad om at påtage mig den her opgave. Jeg var på det tidspunkt bare en ung studerende, uden nogen særlige forudsætninger egentlig for at arbejde med det her, andet end at jeg så havde været aktiv i Danmarks Bløderforening nogle år, og selv havde et rimelig godt kendskab til sundhedsvæsenet, eftersom jeg havde tilbragt en ganske stor del af min opvækst i det. Jeg var i kontakt med mange forskellige personer, med mange forskellige baggrunde, og prøvede på at
at få et overblik over, hvad det egentlig var, det her handlede om. Der var ikke ret mange foreninger. En anden oplægsholder på den her konference, Karen Taudorf, der var overlæge læge på det tidspunkt, på Rigshospitalet, havde prøvet at finde ud af, hvad der var foreninger. Udover Bløderforeningen, ja, så var der Muskelsvindfonden selvfølgelig, Cystisk Fibrosforeningen. Og så havde hun jo også spottet, at der var en forældreforening omkring rygmarvsbrok, som jo så senere blev til helt i 1988, tror jeg det var, til rygmarvsforeningen. Der var nogle få andre, som var i gang med at blive stiftet, og muligvis et netværk, for eksempel omkring blæreatopi. Men det her var jo langt mere omfattende. Og efterhånden så mødte jeg personer som for eksempel Svend Asger Sørensen fra Arvebiologisk Institut, som fik en stor rolle i den forstand, at han var med til at lægge lokaler til nogle netværksmøder, hvor jeg prøvede på at få samlet et billede af, hvad det var for nogle udfordringer, man kæmpede med i de forskellige grupper. Det var der, jeg stiftede bekendtskab med Huntingtons chorea, og mange af de andre utroligt komplekse, men også gribende problemstillinger, som kendetegner sjældenområdet. En af de grupper, som dukkede op, og det har formodentlig været ved Svend Jensens mellemkomst, og Spielmeyer-Vogt-gruppen. Og jeg tror alle, også selvom alle sad og baksede med voldsomme problemer og voldsomme udfordringer i forhold til de forskellige sygdomme, blev stærkt berørt af at høre blandt andet en der hed Birgitte Hammer, fortælle om sit liv med Gregers, hvordan hans opvækst havde forandret sig fra fuldstændig normal fremgang, udvikling, til at pludselig alting gik baglæns, og han blev mere og mere afhængig af hjælp. Det var en historie, hun senere fortalte for socialminister Åse Olesen, som jeg ved gjorde et dybt indtryk på hende, og som var en af grundene til, at der kom en opbakning til at styrke indsatsen i Danmark. Det nordiske samarbejde var måske en lille smule træt. Det var forankret i det, der hed Nordisk Nævn for Handicapspørgsmål, som i dag hedder Nordisk Velfærdscenter. Det tog sin tid at få samlet information sammen, og det var klart for os alle, at skulle der ske noget, så skulle der også ske noget på nationalplanen. Det var sådan set også tanken. Og derfor så ledte vores samtaler der på Arvebiologisk Institut frem til, at vi, og i Bløderforeningen senere, at vi blev enige om, at det ville være en god idé at stifte en forening. Og det var også Hanne Tybkjær fra Cystisk Fibrosforeningen, var en meget aktiv person i forhold til at skubbe på den udvikling. Og vi fik bakset nogle vedtægter sammen, og har så altså nu for 40 år siden en fantastisk paraply, som jo er blevet større og større, vokset gennem årene. Et af de initiativer, som vi ret hurtigt kunne tage, det var at have en dialog med Folketingets Socialudvalg. Og der blev vi hjulpet af, at Jørgen Lenger var repræsentant for Venstresocialisterne, som det hed, og samtidig også konsulent i Muskelsvindfonden. Og han var med til at få etableret nogle kontakter. Jeg havde også en del kontakter, fordi at hele skandalen omkring den HIV-smittede blødermedicin jo også selvfølgelig førte til en hel del dialog med Folketinget. Og det var faktisk sådan, at det lykkedes at få en god forståelse hos forskellige folketingsmedlemmer, blandt andet Asbjørn Agerskov og Flemming Kofod Svendsen fra den ene side til den anden i Folketinget, til at der måtte ske et eller andet på det her område. Og det førte frem til, at vi kunne dels udarbejde et forslag til et særligt center, et rådgivningscenter omkring de sjældne sygdomme,
som skulle gå på tværs af sektorer. Og det blev til en bevilling om etableringen af Center for Små Handicapgrupper, som så kom til i 1990. Der var nogle ting, som kom til at kendetegne udviklingen i Danmark, som var lidt forskelligt fra noget af dem, som kom til at ske i Sverige og jo var allerede tilfældet i Norge. Og det var, at man etablerede også en særlig pulje for forældrekurser, som har finansieret rigtig mange af de netværksmøder, som foreningerne har haft og har. Og det har været særlig værdifuldt. Men det har også betydet, at man på den måde har brygget meget af indsatsen, informationsindsatsen og det at styrke menneskers coping, forældres coping, børnenes coping, at den er rykket ud i foreningslivet i Danmark, hvor den i højere grad i for eksempel Norge og Sverige har været centreret omkring nogle selvejende institutioner, som for eksempel Frambo og Ogrenska. Udviklingen var meget fæstet i socialområdet, fordi det var der, man måske i første række mente, at man kunne gøre indsats. Men efterhånden kom der jo så mange ting i både diagnostik og behandling, som gjorde, at det blev naturligt og vigtigt at få etableret et fokus på de landsdækkende specielle tilbud i sundhedsvæsenet. Og det førte jo til etableringen af centrene på Rigshospitalet og i Skejby. Og dermed blev der jo sådan set fastslået nogle principper omkring indsatsen på sundhedsområdet, som i øvrigt meget kunne ligne noget af det, som var sket 10 år før på bløderområdet. Altså at man erkendte, at en optimal indsats ville forudsætte en centralisering. Det er jo så nogle af de ting, som vi så stadigvæk står med i dag, hvor man så kan se en udvikling, hvor at der på socialområdet stadigvæk er en udfordring i forhold til en tilstrækkelig professionel indsats på det lokale plan. Men hvor at vi heldigvis har en rigtig fin udvikling på sundhedsområdet. En anden udvikling, som også har haft stor betydning, og hvor at mange foreninger i Danmark har spillet en stor rolle, det er jo i forhold til det europæiske og internationale samarbejde. Og i 1997 der var vi med i forbindelse med etableringen af den europæiske organisation for sjældne sygdomme, EURORDIS, og har jo haft rigtig mange gode aktører med i det. Jeg sidder her sammen med Lene Jensen, som har været en næsten fast oplægsholder på mange af de europæiske møder, men det vil også være forkert ikke at nævne folk som Torben Grønnebæk og Birte Holm, der på forskellige måder har spillet vigtige roller på den europæiske scene. Selv havde jeg den store ære og fornøjelse at være formand for EURORDIS fra 2003 til 2022. Nu er der så gået 40 år, og i den tid er der jo sket rigtig, rigtig meget på sjældenområdet. Men der er også nogle ting, som desværre minder rigtig meget om det, der var tilfældet for 40 år siden, og som var afsættet for mange af de ting, som er sket. Først og fremmest ser vi stadigvæk det her spil mellem, at man gerne vil rykke indsatser ud lokalt, og omvendt et eller andet sted godt er klar over, at der for nogle grupper er så specialiserede behov, som man er nødt til at centralisere.
Og i forhold til netop indsatsen på socialområdet, som var det, der var nok fokuspunktet i starten, må man jo nok desværre sige, når man ser blandt andet på omgørelsesprocenten i Ankestyrelsen, at der ikke er sket så forfærdeligt meget. At der stadigvæk er rigtig mange familier, der synes, de må kæmpe nogle meget, meget hårde kampe for at få tilgodeset de behov og få indfriet de retmæssige den retmæssige støtte, som de faktisk har i forhold til lovgivningen. Det har ikke ændret sig så meget, og det er et punkt, hvor der er behov for fortsat meget opmærksomhed og indsats, også fra foreningernes side, både rådgivningsmæssigt, men også for simpelthen at advokere for, at den tilstand er urimelig, uretfærdig og fuldstændig irrationel. På sundhedsområdet er der sket en vældig udvikling og også strukturel styrkelse, blandt andet med de 2 centre, og en udvikling i diagnostik, i behandlingsområdet, som gør, at der er et håb for en udvikling fremadrettet, også som er meget, meget positiv og kan give anledning til meget optimisme. Men også der tror jeg, at foreningerne vil være utrolig væsentlige for at kæmpe en kamp for indførelse af nye behandlinger, fordi det jo ligger i sagens natur, at behandlinger til sjældne sygdomme vil være utrolig omkostningsfulde at udvikle og at foretage. En kamp, som mange i sjældne diagnoser allerede er engageret i, og som det er vigtigt at holde fast i. Der er så mange etiske dimensioner i det, som er kun dem, der har skoen på, selv kan give udtryk for. Et stort tillykke til sjældne diagnoser med de 40 år. Det er en organisation, der har været båret hele vejen igennem af frivillige kræfter, af mennesker, der selv er berørt af sygdom, enten som forældre eller selv som patienter. Det er utrolig flot klaret, at man har kunne få de resultater, som er kommet. Det skal ses på baggrund af, at det er folk, der vi alle, er dybt berørt af sygdom, af det, der sker omkring os i vores familier med sygdom, og som klarer den belastning, både at løfte det i forhold til egen gruppe og forening, men også at gøre det i fællesskab. Noget af det, som måske netop er så utroligt flot, er den følelse af solidaritet, der er mellem grupperne. Og det er grotesk, at det er sådan, at det er os selv, der skal bære det og prøve at bane vej for fremskridt og bedre forhold, også for kommende generationer. Men sådan er det. Der er ingen anden vej.